Og velkommen til tirsdag, hvor vi skal til gymnastik. Pigerne er lige vågnet. Jeg har lige vækket Haley efter en god 2 timers lur. Det havde hun brug for, hun lige fået sit gymnastiktøj på. Og jeg sagde, Haley, er det fint, dit nye gymnastiktøj? Og så vi sidder der. Vi skal godt lige ordne hende lidt. Du ligner en, der har tøjet en god lur. Mm. Og jeg er ved at lave aftensmad. Klokken er lidt over 3, men vi skal være der. Og vi plejer ikke, så jeg har egentlig bare tænkt, det mad, vi skulle have haft. Det laver jeg bare tidligere. Og så tager jeg noget med, så vi har derhenne bagefter. Det bliver stille. Så det er det, jeg vil gøre. Vi skal have rib-eye steak og kartofler til moren og pasta til pigerne og der. Og sovs. Så lad os komme i gang med maden. Jeg er ved at koge kartofler til mig. Her skal der være pasta til pigerne. Og mine børn elsker simpelthen, når jeg panerer maden. Så den her rib-eye steak bliver paneret, ligesom en vinersnitzel ville gøre, for eksempel. Og det elsker de, og så spiser de det. Så vi deler den. Det er nok til os alle sammen. Så ja. Hvor har vi lige afleveret Haley henne? Henne i lige. Og hvor er det her henne? Hvad skal hun til? Gymnastik. Vi har afleveret. Og nu, vi har faktisk en med i dag. En af vores gode venner, der hedder Heidi, som bliver derinde, for man må ikke være derinde til mig. Så Zoe og jeg går lige hen. Hvor går vi hen? Hvor går vi hen? Zoe. Min Netto. Vi går lige op på Rostov, for det ligger lige ved siden af. Er du klar? Ja. Så hvis du skal vælge, hvilken butik skal vi så ind i? Bangerhutik. Vil vi gerne ind og have en bolle? Ja. Kan du så selv spørge? Ja. Kan du det? Ja. Okay, så går vi hen og står i kø. Hvad er det, vi er ved at købe nu? Sko. Sko til hvem? I mig. Og hvem mere? Det er han. Ja, det er rigtigt. Vi leder efter gummistøvler til mig, men nu bliver det støvler til dig. Ja. Eller til dig, Haley. Pigerne, vi kunne ikke finde nogen gummistøvler til mor, men nu går vi hen. Hvad for en slags butik skulle vi kigge i nu? Kan du huske det? Vi kigger inde i en taskebutik og ser, om vi kan kigge på skoletasker til, når du skal begynde i skole. Ja! Yeah. Vi skal ikke købe nogen nu. Det er herinde, man kigger, så lad os gå ind og kigge inde i taskebutikken. Er det den, du allerbedst kan lide? Den er godt nok også flot. Så din mor kan rigtig godt lide denne her, er det ikke rigtigt? Jeg kan bedst lide det her mærke. Ja, det er ligesom denne her. Det er ligesom det, tror jeg. Ja, det er jo. Det er det. Hvad synes du, den er flottest? Kan du selv åbne den? Ja. Den er altså godt nok også sej. Jeg kan godt se det. Kan du huske, hvad der var deroppe i? Gymnastiktasken, ikke også? Den er rigtig flot. Hvad gør du? Er det den taske, du ønsker dig? De ved da også, hvor man skal tage, for jeg tror ikke sikkert, hvad. Den er godt nok flot, Zoe. Jeg ser, det der, det der mega sejt, man kan gøre det der. Er det en tiger? Eller hvad er det? Så! Hey, var det sjovt at være ude og kigge efter tinget på vores tår? Ja. Og du fandt en flot skoletaske, du kunne have kunstet? Ja. Er det rigtigt? Ja, harbu. Den er nemlig regnbuefarvet. Nu skal vi hjem og i bad, og vi skal vise de ting, vi købte til Haley. Er det ikke rigtigt? Er du klar til det? Nå, det er. Hvad er det, jeg har købt til dig? Hvad tror du, det er måske? En over... Hvad sagde du, det var? En overraskling. En overraskling? Ja, mor Zoe, jeg har købt noget til dig, Zoe, ikke? Det er dernede, ikke? Er det en kasse? Det er nede i kassen. Du må først se det, når Zoe lige har været i bad. Og vi er klar. Glæder du dig? Ja! Var det sjovt at være til gymnastik? Ja! Var du god til det? Ja! Blev du derinde? Ja! Hvad var det sjoveste? Jamen, jeg gik 2 gange, fordi jeg faldt. Faldt du? Hvor slog du dig så henne? På midten. På midten? Græd du? Yeah.
Nå, det var men godt. Jeg var på knæene, Summer, men jeg var på midten, og så faldt jeg. Var du god? Jeg var ved at gå hen til, hvor man skulle kravle på æderkoppene og rulle. Nå, og så var du lige faldet? Ja, jeg gik og gik og hen til, hvor jeg skulle rulle. Og så ej, Knuckles, lige... du er sej, skal af for den da. Er det sjovt at gå til gymnastik? Ja! Hold da op med at skrige. Var det godt, vi fik Mulder til gymnastik? Ja! Det er lige noget for dig. Og hvad med Camille? Kan hun også lide det? Ja! Leger I så sammen derinde? Altså er I sammen, eller er du sammen med alle børn, eller er du også sammen med Camille? Kun sammen med Camille. Nå, det er godt. Så er det godt, du begyndte sammen med Camille til gymnastik? Din gode veninde. Det skal op. Ja, det skal du da. Det er sådan en god... Nå, hej, pigerne er puttet. Nu får I mig altså lige nattøj. Det er fordi, vi faktisk spiser det, jeg havde købt til pigerne. Sammen med Zoe ude på Rostrøm, mens Haley var til gymnastik. Jeg har købt de mega sejeste vinterstøvler til Haley. De hedder Rubber Duck. Der var lige præcis et par i hele størrelse. Inde i Sportsmaster. Det er sådan, de glemte, jeg ved ikke, om man kan se det. Hun har fået vinterstøvler, hun selv har valgt i år, hvilket er nogle super gode nogle, de også vandt sådan ting. Men nu kender jeg jo Haley, nu kan jeg også se, når hun er i børnehave. De kommer bare til at ligne. L-O-R-T. De bliver slidt og beskidte og våde og alt muligt. Og så tænker jeg bare, det er egentlig rigtig, rigtig rart at have nogle støvler herhjemme, som ikke ligesom bliver det. Og så har vi også altid nogle støvler herhjemme. Så jeg har købt dem her. Der er sådan en velcro, jeg vender lige kamera om, så jeg kan vise jer det. Ligesom se her, der er sådan en velcro her. Så kan jeg også se glimret her. Så man kan ligesom åbne her om bagpå. Når hun skal ned i den, eller den er svær eller den. Sådan en dejlig vinterstøvle. Dejlig. Sådan en moonboot-agtig noget. Jeg synes, de er mega seje. Og jeg fandt dem til 70%. Der var lige præcis det ene par. De solgte 28. Eller ikke 28, solgte 27. Så det kunne ikke være bedre. Og Zoe fik nogle rigtig fine sådan dansesko-agtig noget. Dem her de er faktisk for store ting, for det står til 31, og hun bruger altså kun 29. Men hun ville mega gerne have dem, og de var også til mega mange procent. Jeg tror, de var 60% eller sådan noget. De glimter jo også. Og det er bare sådan, du ved, sådan til lidt pæn brug. For der er intet støtte i til hende, men de er faktisk rimelig hårde her, hvilket er... Der er en fast hælkar på, så helt åben er de faktisk ikke. Til nogle dame. Hummel plejer bare at have rimelig smalle. Hun har en relativt bred fod, men hun prøvede den, og de var også for store, fordi at hun bruger større til mindre. Men jeg synes, de er mega fede. Så jeg var med til at vælge dem, og hun ville vildt gerne have dem, og jeg kunne ikke finde nogen til hele, ellers havde jeg faktisk købt det til os. Det var det mindste, der var. Så vi har simpelthen taget glimmerskoene i dag, og jeg synes, de er så fede. Heldigvis blev de glade. Hele blev godt nok lidt utilfreds med, der ikke var en anden gave også, men men ja, det var det, vi købte ud på Rostrøm. Zoe og jeg, så kiggede vi jo på den der skoletaske, hun har forelsket sig i. Den der Jeva med regnbue og sådan noget, og jeg ved det ikke. Jeg er mest til dem, der hedder Beckmann. Men hun kunne faktisk godt finde ud af at åbne den der Jeva og sådan nogle ting. Men 1000 kroner. Hvad gør I andre med skoletasker, mand? Og det, men med Jeva, der var der gymnastiktaske med, og en drikkedunk faktisk, men den tror jeg ikke, vi ville bruge. Hvis vi skal stadig have et finalhus, hvor at Beckmann, den koster 800 kroner, så var det yderligere 300 kroner for en gymnastiktaske. Og så vil der finalhus, men det vil sige, at det vil blive 8 plus 3, det vil blive 11. Så den er dyrere faktisk, men det er den, jeg bedst kan lide i forhold til ergonomien. På sådan ryggen, og sådan der er sådan spændende nede ved livet til hende og sådan nogle ting. Den kunne jeg bare bedst lide, og det er fordi, jeg spejder og kan godt lide, at det skal være en ordentlig rygsæk og sådan nogle ting. Men nu må vi se, der er stadig et halvt år til, hun skal bruge en rygsæk. Men skoletaske. Men nu prøvede vi at kigge, fordi at det kan da godt begynde at kigge, og så kunne det være, at man kunne være heldig at finde nogen på tilbud, fordi jeg har altså ikke særlig mange penge. Hvis I tror, jeg har mange penge, så tager I fejl, fordi jeg er pædagog. Og til at sige, jeg får ikke en høj løn. Der er væsentligt flere mennesker med den samme længde uddannelse som mig, som får mega mange flere penge, end jeg gør. Så pædagog er ikke den måde at blive rig på. I wish! Men ja, tak fordi I så den her vlog. Husk at give os et... Og abonner også lige på kanalen. Ses morgen.